Velkommen til Mediano Bootroom. Mit navn er Jonathan Hartmann, og jeg er fodboldtræner i Lyngby Boldklub. I dag i Mediano Bootroom, der skal vi snakke om det derby, der blev spillet i går mellem Brøndby og FCK, topkampen på Brøndby Stadion. Og noget af det, der gjorde det derby særligt interessant, det var for mig det taktiske spil, der foregik mellem Ståle og Zorniger, når begge hold var i etableret angrebsspil. Nogle af de løsninger, man kunne finde mod modstanderens formation. Og det skal vi kigge lidt nærmere på flikboldbrættet i dag. Det er FCK her i de sorte, i line op i deres 4-4-2-formation, og det er Brøndby her i de gule, mest gule brikker, vi har i den her firmands bagkæde med midtbanediamanten ind centralt, og så selvfølgelig med Pukki og Vilcek op foran. For mig var det Brøndby, der særligt havde stor ære af de første, i hvert fald 20-25 minutter, blandt andet fordi de voldede FCK rigtig store problemer på bolden. Jeg vil prøve at vise lidt om, hvorfor det blev sådan. FCK forsvarer jo i den her 4-4-2-formation, og bruger en del af kampen i, sådan, i middelpres. Det er den preshøjde, der er her. Mens Brøndbys formation jo selvfølgelig er med midtbanediamanten herinde og med bagkæden her. Brøndby endte i store perioder af kampene med at have rigtig god plads til nogle af de centrale spillere, der var inde i midten. Altså til Christian Nørgaard som 6, og til Mukhtar som 10'er, også til Fisker og til Tibling, der ligger herinde. Jeg tror, at Falk og Seca, der spiller på den centrale midtbane for FCK, de godt til tider kunne føle sig en lille smule undertal derinde, fordi FCK ikke var gode nok til at hjælpe dem med den midtbanediamant, der var der. Brøndbys to stopper bygger op med relativt brede stopper. Det betyder, at når den ene angriber har været herover at arbejde, og bolden bliver spillet over til den anden angriber, og den anden angriber går op, så er der langt tilbage fra den første angriber, der er gået i pres, når han skal ned og dække Christian Nørgaard hernede. Det betød, at der i går var nogle gange, hvor Brøndbys forsvar, f.eks. Arterjuli her til højre, relativt nemt kan tage bolden med op ved angriberen, være lidt under pres, og så spille den ind på Christian Nørgaard herinde i forrum, fordi især Santander var for dårlig til at arbejde tilbage igen i banen. Man kunne også se Ståle Solbakken, for det var jeg sad på stadion, råbe til Santander, at han skulle skynde sig noget mere tilbage i pres. Fordi hvis ikke han kommer herned og hjælper med Christian Nørgaard, så ligger der for mange Brøndby-spillere herinde til, at FCK's centrale midtbane, de tør støde op på den der bold, der er der. Fordi hvis for eksempel Falk, han bryder op på Nørgaard her, så ligger der omvendt en 8'er inde på bagsiden, der kan få bolden. Så FCK's midtbane, de skulle blive herinde, de to centrale midtbanespillere, Seca og Falk skulle blive ind centralt. Så skulle Santander have været hurtigere til at arbejde med ned. Og når bolden så kommer herind omkring forrum, så var det helt tydeligt, at Brøndbys gameplan derfra, det var at lede efter nogle mellemrumsbolde til Hani Mukhtar. Hani Mukhtar er ekstremt dygtig til at ligge herinde og arbejde på bagsiden af en midtbane, i forhold til at kunne få bolden og blive retvendt herinde. Det er han blandt andet også, fordi han bliver hjulpet rigtig godt af Brøndbys to angriber, Kamil Vilcek og Pukki, som i stedet for at ligge og flagre herude for eksempel, hvis de nu gjorde det, så kunne FCK's midterforsvar støde op på Hani Mukhtar der. Så har de to angriber hos Brøndby, de har en meget vigtig rolle i at ligge og låse de her to midterforsvar. Det kan fx gøre ved at løbe en lille smule på ydersiden af dem, kan man også gøre ved at ligge sig herinde centralt omkring Hani Mukhtar, fordi så kan stopperne, som man nærmest også kan se på billedet her, de kan ikke bryde hen over angriberen for at gå op på Hani Mukhtar. Så hvis angriberne kan låse stopperne her, og hvis man er dygtig til at finde Hani Mukhtar herinde, så kan der ikke være nogen af dem her, der går op, og der kan heller ikke være nogen af dem her, der går ned, fordi så bliver der plads til at spille ind på en anden måde i FCK's hold. Så selvom FCK forsøgte at være gode til at krympe sammen på midtbanen, det er et af de ting, som FCK er blandt de allerbedste hold i Superligaen til. Det er at forsvare sig, lige når man kommer en lille smule i ubalance, gør holdet rigtig kompakt. Selvom FCK er rigtig, rigtig gode til det, med deres midtbane og deres forsvar, gør sig kompakt her, så møder de omvendt den bedste mellemrumspiller i Superligaen, Hani Mukhtar, som når der blev lukket her mellem Seca og Falk, så fandt Hani Mukhtar en position på bagsiden af midtbanen der. Blev der lukket måske her, så var der plads til at finde ham på den her side. Og der var de rigtig, rigtig gode Brøndby til at komme igennem herinde centralt. Og når de så til tider blev lukket for Hani Mukhtar, når for eksempel det kunne også være Arterjuli, der havde bolden her. Når FCK så til tider fik kaldt for eksempel Kalla Seca
som den fjerneste centrale midtbanespiller, ned omkring Hany Mukhtar der, så gav det omvendt nogle rum til Simon Tibling og til Kasper Fisker for eksempel. De kunne få bolden som de der 8'ere, fordi nu var FCK's 6'er faldet herned. Så bliver der plads til, i stedet at man kan ramme den der bold, der er her. Og så var det Tibling eller Fisker, der kunne tage bolden med op. Den her kamp om spilovertaget centralt, den vandt Brøndby. Og det er blandt andet noget af det, der gør. Det er blandt andet noget, der helt sent i kampen fører til optakten til frisparket, som Hany Mukhtar sparker ind. En bold, der bliver spillet ud på siden først, og så tilbage ind i mellemrum, ind omkring Hany Mukhtar, og så bliver fældet af William Kvist. Og det er jo det her område, som hvis Brøndby havde været endnu skarpere i deres kombinationsspil foran feltet, så kunne de have lavet flere mål. I stedet ender det for ofte for Brøndby med nogle boldtab inden centralt. Men den her formation, som vi også har snakket om før i Mediano Bootroom om Brøndby, den her formation med så mange spillere inde i det her område, det gør, at Brøndby har et meget stort lokalt overtal i forhold til at kunne gå i genpres. I forhold til at være rigtig mange spillere omkring bolden, så snart bolden bliver mistet. Og genpresset fra Brøndby, det sad lige i skabet i går. Og det betød, at når FCK erobrede bolden her, så var det meget svært at komme ud. Fordi boldholderen havde 2 spillere på sig. Havde måske 3 spillere omkring sig. En Christian Nørgaard, der kunne støde med frem i pres. En nærmeste bak, der kunne støde med frem i pres. Og som man bare kan se på billedet nu, så ligger der 7 Brøndby-spillere i det område her. Og der var Brøndby rigtig gode til at lukke genpresset ned med det samme. FCK får ændret lidt på deres defensive gameplan for at dæmme op for noget af det her mellemrumspil, som Brøndby starter kampen rigtig, rigtig godt med. Det gør de blandt andet på 2 måder. I første halvleg, der gør de det ved at gøre deres preshøjde en lille smule lavere. Det betyder, at det mellemrum, som før måske var på 15 meter, det bliver nu på en 8-10 meter. Det forrum, der også før var en lille smule større, det gør de en lille smule mindre ved at trække angriberne lidt tilbage. Og de ender ned i den her lidt lavere preshøjde FCK, hvor de står i den resterende del af første halvleg. Det betyder, at der bliver som sagt lidt mindre rum at spille i end centralt for Brøndby. I anden halvleg kommer FCK ud med flere sprinter og starter igen kampen med en preshøjde, der var højere end den, de sluttede første halvleg med. Den her preshøjde lidt omkring modstanderens buekant. Og der ændrer de en lille smule i presset FCK for at undgå det her undertal. Så når den ene angriber har været op for at presse på midterforsvaren her, så bliver for eksempel Santander, han bliver inde hos Nørgaard, når den her bold går. Det var i første halvleg, at han skyndte sig herop, så blev der plads til Nørgaard ind på bagsiden. Så nu bliver han på Nørgaard, og mandsopdækker nærmest ham en lille smule. Og så er det i stedet kantspilleren fra den modsatte side, Robert Skov her, der skal løbe ned fra sin højre kant, og op og presse på Benedikt Rykker. I den vinkel, så Rykker han ikke bare kan spille bolden ud her til Anthony Jung. Så hvor det i første halvleg var de 2 angribere, der meget havde ansvaret for at løse presset herop, så er det i stedet kantspilleren, der skal bryde på i pres her. Det betyder, at FCK har en spiller ekstra herinde centralt til at hjælpe med det undertal, de var i første halvleg. Men det betyder også, at Brøndby jo har muligheden for nogle gange at spille bolden ud på ydersiden af den kant, der nu er brudt op i pres, og kan tage bolden lidt med herfra. Men det var interessant at se, at FCK faktisk lykkedes meget bedre i anden halvleg med deres pres, både fordi, at deres hold blev lidt mere kompakt, men også fordi, at de havde en ekstra spiller ind centralt til at tage sig lidt af Nørgaard, og så var det nemmere kun at skulle spille en mand mindre i undertal, end tilfældet var i første halvleg. FCK's måde at bygge spillet op på voldede også Brøndby problemer, ligesom Brøndby voldede FCK-lige problemer. Jeg synes, at Brøndbys første pres manglede sprinter og intensitet i forhold til det genpres, Brøndby har, og også i forhold til det første pres, Brøndby normalt har. Men der var også nogle ting på bolden for FCK, og de var gode til at finde nogle gode positioner. Blandt andet så forsøger Brøndby jo at lave det her blindsidepres eller ydersidepres, hvor når bolden går fra for eksempel løfter hen til Vafro, så vil Kamil Wilczek gerne skære banen udefra og lede spillet ind centralt, ind omkring der, hvor Brøndby har rigtig mange spillere og har deres midtbanediamant. Men der var for mange gange i går, hvor angriberens presløb var for langsomt og med for dårlig vinkel, hvor det i stedet kunne lykkes for FCK's midterforsvar at vende bolden herud på en højre bak for eksempel, der kunne tage bolden med frem, og allerede nu begynder nogle af Brøndby-spillere at være fanget foran bolden, så blev de nødt til at krympe lidt og gå længere ned. Så blev der måske mulighed for, at FCK, imens Brøndby skulle reorganisere sig, kunne vende spillet igen over på modsatte side til Nikolaj Bøjlesen. Og det betød bare, at FCK fik nogle perioder på bolden, som er relativt usete, når man spiller mod Brøndby. FCK fik noget tid til at bygge spillet op. De fik noget ro i deres spil, som modstanderne normalt ikke får. Blandt andet også, fordi FCK er rigtig gode på bolden.
Det betød, at der nogle gange var mere eller mindre frit lejde fra FCK's bagkæde til at sende nogle upressede bolde op omkring Santander. Den duel, der var mellem Santander og Benedikt Røkker, var rigtig interessant. Det er to af de fysisk stærkeste spillere, der er i Superligaen. Og Røkker klarer duellen godt, men der er også nogle gange, hvor Santander for eksempel enten får lagt bolden død, og FCK kan spille derfra, eller som ved optakten til straffesparket, han får flækket bolden videre til Victor Fischer, der bliver lavet straffespark imod ham. Så det var en del af FCK's gameplan. Det var at få bygget spillet tålmodigt op, for så at kunne sætte bolden lidt mere på spil. Men de havde også nogle gange FCK, hvor de inden centralt volder Brøndby lidt problemer. Man kunne se, at når for eksempel kanten går op i det yderside pres, der er der, bolden bliver spillet ud på siden, at så var der nogle gode ting i FCK's spil, hvor de to FCK's to sekser, Seca og Falk, når de ligger ind centralt, kunne ligge på, lidt på hver sin side af Hanni Mukhtar, som den der tier. Så hvis Mukhtar gik et skridt til højre, så kunne bolden blive spillet over til den anden sekser. Hvis Mukhtar gik et skridt til venstre, så kunne bolden blive spillet over til Seca, der lå her. Og nogle af de gange, hvor Brøndby så forsøgte at bryde op med en af deres otter, at for eksempel her, når Bøjlesen har bolden, hvis Mukhtar bliver kaldt til højre, og Simon Tibling stod op, så var der omvendt nogle rigtig gode gange, hvor FCK's kanter var gode til at bevæge sig ind i mellemrum. Så de kunne få den bold der, hvor 8'eren før lå. Det kunne Skov så aflæse. Kunne komme ind og få bolden, for eksempel her, hele vejen på tværs af banen. Og så herfra kunne FCK begynde at angribe igen. Så FCK voldte også Brøndby problemer ind centralt ved at udfordre dem. Ved at udfordre Mukhtar ved at lægge sig på hver sin side af dem. Og hvis der for eksempel var en 8'er, der så skulle op og hjælpe Mukhtar, så blev der omvendt lidt mere plads til nogle af kantspillerne på bagsiden af det pres. Men når FCK ikke blev lykkedes med at blive endnu mere farlige på grund af det her, så er det i min optik, fordi at Fischer i den ene side og Skov i den anden side ikke får udfordret nok. De ikke får brugt deres enorme spidskompetencer omkring deres en-mod-en-færdigheder nok i løbet af kampen. For der var der netop mulighed for at udfordre Brøndbys backs med to af de udfordringsstærkeste kanter, der er i Superligaen. Og der tror jeg, at FCK vil være ærgerlige over, at de ikke i endnu højere grad fik sat Robert Skov op i en 1-mod-1-duel mod Anton Jung i den side, eller at Victor Fischer i den tid, han spillede kantspiller, og i øvrigt var bedst, ikke fik sat sin 1-mod-1-duel op mod Johan Larsson i den modsatte side. En sidste lille taktisk detalje, som vi skal igennem her i Mediano Boardroom i dag, det er spillet omkring Hanni Mukhtars frisparksmål til sidst. For udover at det er en teknisk rigtig, rigtig flot detalje, så går der også nogle taktiske manøvrer forud for det. En af de ting, som man som offensiv standardtræner blandt andet kan gøre sig, det er omkring, hvor mange sparker man gerne vil have stående. Det vil næsten altid være en fordel at have mere end én sparker stående. Nu ved målmanden jo, at den bliver sparket med højre benet, og den bliver sparket, når han løber til bolden. Har man flere sparkere stående, så kan målmanden blive i tvivl om, er det når den første angriber løber, at jeg skal være klar, eller er det når den anden angriber, eller måske den tredje løber. Så der er en ting omkring, hvor mange sparker man har stående, som kan være en udfordring for målmændene. Derudover så vælger Brøndby jo at sætte blandt andet to mand herind. Det er Pukki og Arda Juri, der stiller sig i muren, og Kevin Mensah hernede i offside. Når Kevin Mensah stiller sig i offside hernede, så gør han det for at genere målmandens udsyn, indtil der bliver sparket, hvor planen så er, at han skal løbe væk. Han står herinde og forstyrrer udsynet for Stefan Andersen. Og så sker der det interessante omkring muren, at både Pukki og Arda Juri står herinde. Det er der rigtig mange hold, der er begyndt at bruge de her frisparksscreeninger. Stille nogle flere spillere i muren. Fordi normalt, uden spillere i muren, der vil målmanden, han vil stille sin mur op. Den bestod af 5 spillere i går. Så stiller målmanden sig lige akkurat sådan, så han kan se bolden der på ydersiden. Målmanden skal lige kunne kigge rundt om muren, og skal han kunne se bolden rundt om muren. Det vil sige, at han kan stille sig cirka her. Når Brøndby så vælger at stille 2 mand ind i muren, så hvis målmanden så stadig skal kunne se rundt om muren, så skal han hele vejen herover. Og hvis målmanden skal stille sig herover, så kan I godt se, at så bliver der meget mere plads til at lægge den ind i det område, der er der. Og derfor så bliver man som målmand lidt nødt til at blive stående nogenlunde det samme sted. Men hvor man før kunne se hele bolden som målmand, når man står og kigger på den, så står der nu nogle Brøndby-spillere i vejen. Og det betyder, at han ser den meget senere, når der bliver sparket Stefan Andersen. Kombineret med, at herinde der ligger Kevin Mensah og forstyrrer for udsynet. Og så snart at Hanni Mukhtar løber hen mod bolden, så løber Kevin Mensah lidt væk, så han ikke er en strafbar offside. Og herindfra er det reelt først, når bolden bliver løftet hen over muren, at Stefan Andersen han rigtig kan nå at se det, og derfor er det for sent for ham at reagere. Og så ligger bolden i FCK's mål, og en sejr til Brøndby til 2-1. Det var Mediano Boardroom for i dag.
Jeg håber, du har nydt med og se med omkring derbyet mellem Brøndby og FCK. Hvis vi skal lave endnu flere udsendelser, så må du endelig hjælpe os med at trykke abonner på YouTube. Hjælp det med at dele med dine kollegaer, for så kan vi nemlig lave så meget indhold her på brættet taktisk indhold som overhovedet muligt frem mod VM til sommer. Mit navn er Jonathan Hartmann, og tak fordi du så med.